Jeg vil bare gerne fortælle om samfundet, ungdommen, psyken, tanker, observeringer, problemer, ikke mine problemer, samfundets problemer, alt det, der ikke kan løses. Alt det, der ikke kan løses, har ikke et svar, men den menneskelige hjerne elsker, når ting giver mening. Vi prøver at finde et svar på noget, selvom der ikke er et svar. Jeg kan ikke give noget svar. Jeg kan kun give det samme som alle andre i denne situation. Min egen version af svaret til uløselige problemer. Alle svar er forkerte svar. Men jeg vil ikke give et svar på dette problem. Det har jeg allerede skrevet. Jeg har allerede skrevet, hvad denne tekst er. Noter, oplevelser, øjeblikke, samfundet. Ting, der er blevet tænkt og skrevet ned på en telefon. Velfærdsborgerens bedste ven og eneste ven. Noter, der er skrevet af en velfærdsborger, der prøver at være normal. Noter. Hvordan skrives noter, eller rettere, hvordan skriver jeg noter? Det er meget let. Uden at tænke på noget. Observere verden, den virkelige verden. Et notat. Et notat er ikke perfekt, det er impulsivt i nuet. Notatet står, som det skrives. Det står bare der, et notat om en erindring. En erindring. Hvordan skrives en erindring? Den skrives, som den huskes, følelse eller hændelse. Det behøver ikke give mening. Den kan ikke laves om, når hændelsen først er sket. En erindring kan ikke styres. Den er ikke ens for alle. Men betyder det, at den ene persons erindring er mere forkert end en anden persons erindring om præcis den samme hændelse? Hvis det står sådan til, lever personen med den forkerte erindring så i en forkert virkelighed, når erindringen er en genskabelse af fortidens virkelighed. Er virkeligheden så nogensinde rigtig, eller er alles virkelighed en fejlagtig version af virkeligheden? Hvis dette er tilfældet, findes virkelighed så overhovedet?